Hej og velkommen til denne video. I denne video skal vi løse den her Rubik Cube. 3, 2, 1, nu. Ej, jeg lavede en fejl, men vi kan stadig godt nå det. 3, 2, 1, nu. Og det er Blue Scrapper. Og det er en af de sværeste løsninger, der jeg har lavet der. Og det her, det var mine resultater. Hvad synes I? Jeg synes, de var ret gode. Hvad mere? Ja. Yeah. Og det er hashtag shot og peace.